Nå, Bella. Så kommer man ind, når man har været på toilettet om natten. Og hvad så? Hvem ligger så i ens seng? Aha. Kan du flytte dig? Bella. Jeg bad dig om at flytte dig lidt. Bella, kan du flytte dig? Bella. Bella. Okay, så får vi den anden. Gå her. Kom, Bella. Hold da op, hvor bliver du tosset i dag. Gør det ondt nogle steder? Nu kommer du alligevel over til mig, jo. Ja, skal du op til mor? Okay. Ja, men så skal du ikke blive sur, når du kommer op til mig. Vel, så skal du ikke blive sur. Det gør der jo ikke noget. Det gør der jo ikke noget. Vel, Putte. Skal vi bare sige godnat? Godnat, godnat.